Jeg har altid en plan klar. Jeg har altid 3 eller 4 arven klar. Liggende først i kassen, fuldstændig reageret klar. Og så går jeg fisker med mit første udvalgte. Hvis jeg får mange følger på den, og de ikke tager, så har jeg et hurtigt skift til min plan 2. Hvis den ikke virker, har jeg en plan 3. Og hvis den ikke virker, har jeg en plan 4. Jeg har fundet et udpluk af en masse gode vinteravn til jer. Vi skal prøve at kigge lidt på kystvobler, små blink, lidt større blink, lidt ophængerfluer og nogle små jokere at have med i ærmen. Så er det hen til stenene, der ligger her, og så er det 90 grader ude på revlen. Om vinteren er vandet jo koldere, og fiskene kan være lidt sværere at få til at hugge. Nogle gange så kræver det lidt mere finurlige tricks, en masse spændestop eller krydret med nogle hurtige indspændinger. Gå ned i arven, gå op i arvenstørrelse, skift lidt farver, variere tingene meget, indtil man ligesom finder melodien i det. Overspringeren er jo en fisk, som er blevet ude i havet. Den er ikke gået op for at gyde. Og typisk tyk, flot og blank. Yes, jamen, det er jo sådan en pragtfisk at fange. Det er den, de fleste lidt drevne kystfiskere jager. Ja, der var den der. Lige hvor den skulle stå ude på kanten. Sådan. Perfekt. Og det er en af de her små, blanke grønlandere, som ikke kunne stå for Polar Magnussen. Grønlænderne, ikke gydemodende fisk, de er typisk fra 35 til 48 cm. Man kan opleve et fantastisk sjovt fiskeri på dem, når man finder dem. Min erfaring er en god tas på ryggen, vær klar til at gå langt, og så bare søge kysten derhenad. De skal nok vise sig, når du finder dem, enten i overfladen eller som efterfølger. Her kan man se måske nogle gange grønlænderstimer, og hvis du finder sådan en, så kommer der 10 fisk med efter dit blink. Og hvis de gør det en 3-4 gange i træk, uden at du rigtig mærker noget, de har godt nok opmærksomheden, så bør man gøre noget hurtigst muligt. Vi har lidt indgrej i den lidt tungere ende til de lidt åbne kyster med lidt dybere vand, hvor vi er lidt overspringerne. Der er snorebassen, som er ekstremt populær. Den har sådan lidt roterende effekt, når man laver spændstop, så den drejer rundt om sig selv og sådan lidt baglæns nedad. Det kan trick hook. Så har vi også en gennemløber. Lidt større igen, men med en stor bæreflade, så den faktisk også kan lave nogle lange spændstop stadigvæk, uden at synke alt for hurtigt ned. Den er også til langkast. Den her, lidt samme som snorbassen, det er også en, jeg selv har haft god succes med ude på kysten. Al vægten ligger lige der. Og det gør den ved afsted, når vi kaster, men har stadigvæk en utrolig livlig gang. De her, de er typisk til dybere vand. Det er nogle, jeg selv vil bruge, hvis jeg går lidt efter og er lidt overspringerfiskeri. Så har vi mindre kystblink til lidt mere lavvandede områder. Sådan en som den her, sådan en køleblink, den har også en vægten lagt lige her, som gør, at den får sådan lidt den vaklende bevægelse også. Så har vi sådan en fynsk klassiker her, stripperblinket, som man kan se har en ekstrem stor bøjning. Det mange har succes med blinket, fordi det arbejder hele tiden. Uanset om man laver spændstop eller man laver hurtig hastighed, så vil blinket fisk fuldstændig forskelligt hele tiden. Det er nok en af de mest brugte og mest fangende blink på Fyn, det her. Altid være her i kassen. Samme gælder lidt her. Lille og bredt blink. Med en ordentlig bred bæreflade også, som gør også, at blinket går højt, og man kan fiske det meget, meget langsomt. Dem vil jeg anbefale til grønlænderfiskeri. I spændstop på de her tre typer her, der flagrer de utrolig meget nedad. Og lige så snart du giver dem liv opad, gør de det samme. Så er der kystvobler. Der får man noget med meget vægtfylde i. Det vil sige, at man kan fiske ekstremt langsomt med kystvobler. Og tit og ofte kaste rigtig langt. Ofte finder vi jo havørrederne på lavt vand om vinteren. Der kan der godt stå store grønlænderflok inde på knædybt vand. Der kan det være rigtig, rigtig svært med blink, fordi så fanger vi simpelthen det tang, vi står ovenpå eller bundvegetation. Sådan en som den her kan du få til at gå 5 cm under overfladen. Meget, meget livligt og meget, meget effektivt. Man har stadigvæk en super fin gang i vandet. Ikke så store udslag som blink. Så mange gange med kystvoblerne skal man stå og arbejde lidt med det. Så den får nogle anderledes slag, eller så bliver den sådan meget, meget fuldstændig lige gang. Uden nogen ændringer. Og det er jo nogle gange ændringerne, der skal til for at fisken hugger. Så varierer fiskeriet med wobler rigtig meget med indspænding. Det er en nyhed, der lige er kommet.
Den har jeg været ude at teste lidt, faktisk. Jeg må sige, at gangen er sindssygt god. Den kaster rigtig, rigtig fint. Og første fisketur havde jeg rent faktisk to havørreder med ind og vende bag ved den. Så jeg er spændt på at se, hvad den bringer mig i fremtiden. Så har vi det sidste her. Den har jeg egentlig lagt frem, fordi at Jeppe, som faktisk står og kører kameraet her bagved, har jo været med ude at lave nogle optagelser på noget fiskeri, og vi har snakket meget om spændstop og varieret indspænding, og hvor meget det egentlig betyder. Så har Jeppe været lidt ude på egen hånd og lege lidt med den wobbler der, som egentlig er faktisk nok en af de sværeste wobbler, der findes, fordi den har en meget, meget kedelig gang. Den går næsten som en pind i vandet, hvis man ikke gør noget. Så Jeppe har været ude at lege med en masse spændstop og en masse hastighed og slå lidt med stangtoppen, så den flyver lidt ud til siderne. Kommer glad ind og fortæller, at han har fanget et sted mellem 15 og 20 havørreder på den de sidste 3 dage, så den kan helt sikkert et eller andet, når man fisker den rigtigt. Der er den så, den lille bandit. Det er altså den, som skulle vise sig at blive enden på halvandet år med nulture for mit vedkommende. Det er rigtig rart, når man har fundet det, som virker for en. Og som Martin meget rigtigt siger, så fisker jeg den meget, meget aggressivt. Det vil sige masser af spændstop og temposkift hele tiden, så den ligesom fiser ud til siderne og fiser opad og fiser nedad og laver lidt ballade. Som den er her, der er den rigget sammen med en polarmagne som ophængerflue. Der har jeg oplevet, at det fungerer allerbedst, hvis det er en helt pink, lyserød flue. Så er jeg ned mod bagenden her. Kan man se, at der sidder en af de små perler, som følger med, og så sidder der en lille metalring. Der oplever jeg faktisk, at den fisker bedst uden den lille metalring. Men som sagt, den her blev enden på halvandet år med nulture for mit vedkommende. Jeg håber også, at den kan hjælpe andre til det samme. Jeg har sat sig lidt på en lille kystvobler og en lidt hissifarvet ophænger. Ja. Så har vi et udvalg af ophængerfluer. Jeg tror, at effekten af noget, der jager noget, er vigtigere end selve fluen. Altså, at det her, den her kombination, at det her det følger sig sammen sådan her. Og igen med spændstoppene. Fluen den fisker rigtig fint i nogle lange spændstop. Den fisk, vi er efter nede på revlen, den prøver jeg lige at give en anden flue nu. Og der er sådan en helt klassisk polarmagnus. Den er rigtig god. Dem, jeg har god succes med, typisk sådan typer som det her, så er der en god gammel klassiker. Har vi bare valgt at tage med, fordi den har ekstremt mange havørreder på banen. Tit om vinteren er ophængerfluen rigtig, rigtig effektiv. Med et langt spændstop, så sådan en flue, den er nemmere at tage for en fisk. Hvor blinket, det flagrer jo helt sindssygt nedad, når vi laver spændstop. Det er meget bevægelse i det. Det kan være svært lige at fange blinket rigtigt. Hvor fluen daler stille og roligt ned, og den tager de. Til sidst har jeg et vigtigt våben at have i ammen. Hvis vi møder fisker, de ingenting vil, der er det ofte, jeg har oplevet at sætte en lille bitte spænder på, som vi kender fra åen eller på den tæksøen. Jeg vil klart anbefale at have sådan en enkelt eller to liggende i kassen. Den kan redde fisketuren. Altså, vi fisker over lidt dybere vand, ja, og det kan være en rigtig god idé at prøve at variere indspændingen meget. Og så ligesom lade de blink synke ned og lade det stige op igen med lidt hastighed opad, så man ligesom trigger hooket. Ja. Alle typer blink og wobler har deres egen særlige gang, som gør, at man skal spænde dem ind på forskellige vis alle sammen. Det, der egentlig er det vigtigste, det er, at man lærer, hvordan de forskellige typer går i de forskellige situationer. Altså, hvordan de opfører sig i spændstop, hvordan opfører de sig ved høj hastighed, og hvordan opfører de sig ved lav hastighed. Vinterfiskeriet karakteriseres jo ved, at det er lidt koldt vand typisk jo. Fiskene er lidt sløvere end normalt. Spænder typisk lidt langsommere ind om vinteren og virkelig har god føling med, hvad der sker. Spændstop, lange spændstop med stram line ud til, det er meget, meget vigtigt. At man ikke bare laver et spændstop og har slap line. Fordi rigtig mange gange på vejen nedad, tager de også blinket i det falder. Lav et spændstop på helt stram line og mærk, du, så er der lige noget, du slår, så er det bare at give tilslag. Du mærker det bare ligesom et lille prik, og hvis du er kvik på tilslaget, så får du det. Mange kommer ud for at få solen i øjnene og en strejf eller havvand. Men hvis man krydrer det med, at man virkelig prøver at have føling med tingene, så vil man opleve en markant stigning i sin fangster. Der er jo mange, mange forskellige meninger omkring, hvad der er det bedste. Nogle gange kommer der nogen ind og siger, at de har fanget rigtig, rigtig mange fisk på sådan en blink her. Hvor rigtig mange stiller spørgsmålstegn og siger, at det kan ikke passe. Man skal finde nogle blinker, så skal man prøve at lege lidt med dem, hvad for en hastighed man synes, de går bedst i. Det er meget, meget afgørende for succes med blinkene. Det er nøglen at kende til denne grej. Det var mit bud på lidt godt grej at have i kassen til vinterfiskeriet. Knæk og bræk.